Så er vi på dag 4, og vi 2 skal lige til at begynde. Så er det så Porsche Supercup tid, og det her er starten, der kommer her, når alle biler lige er klar, og det er det nu. Så kører alle kørende så en omgang rundt i en gammel bil, så her har vi den første. Den ser egentlig ikke så gammel ud igen. Jeg tror det er Philip Nasser eller Eriksson. Ja, det er Sauber, der kommer her. Og folkene er glade herude, og vi har Spider-Man. Jeg har fundet Spider-Man. Spider-Man står lige derovre. Jeg har fundet Spider-Man. Han virker lidt påvirket. Men bilerne kører rundt lige nu. Og der er gang i den. Hvis I så den første video. Hvad sker der derovre nu? Jeg ved ikke, hvad der sker derovre. Der er i hvert fald gang i den heroppe. Det er også nogle gamle biler dernede. Far, prøv at se, hvad der sker derovre. Alle de mennesker, der er inde på banen. Hold op, mand. Der er helt bane, der kommer ind der. Ja, det gør da helt galt, det her, jeg ved. Men her ikke. Der har vi Max Verstappen, tror jeg. Jeg er rimelig sikker på, det er ham. Og når Vettel er derovre. Og Hamilton er derovre. Ja. Og folk kan ikke lide Hamilton, de pifter. Det er også Rosbergland det her, og Vettelland. Jeg tror alle vi er. Nu kommer de 4 tyskere dernede, og vi filmer lige Vettel der kommer, og Rosberg der kommer, fordi jo alle sammen her holder. Hvad fanden er det, der sker derovre? Altså der er helt gang. Men vi filmer lige når Vettel og Rosberg kommer, fordi næsten alle der er herinde, de er Vettel og Rosberg fans. Nu har de sat farten op, så nu kommer de snart. Men det er så også fordi der er jo ikke nogen der kigger på dem så meget derinde. Så vi venter lige til de kommer lidt tættere på. Der er gang i folk, det er fedt. Så kommer Rosberg vist. Ja, så kommer Rosberg. Folk kan også godt lide Rosberg.
Ja, så kommer Hylkenberg der, tror jeg. Og så til sidst kommer, hvad det nu hedder, Wehrlein. Det er, ja, det er en ny kører. Vi har fået konkluderet af Spider-Man, der står derovre, ikke? Han er sådan en publikums opvarmer. Ja, vi ved ikke helt, hvad han laver. Han fik en hel masse publikum til at lave bølgen lige før, og ja, der er stadig bare, der er gang i koncerten dernede. Jeg skal nok filme igen, når de kommer tættere på, men jeg ved ikke helt, hvad de laver. Jeg ved heller ikke helt, hvor kørerne er. Jeg synes, de kørte videre, men jeg ved ikke helt, hvad. Men der er gang i den. Så Spider-Man deroppe igen. Jeg ved ikke helt, hvad han laver. Han er i hvert fald Max Verstappen-fan, så han må godt blive. Nu er der til gået måske 10 minutter, og de kommer et stykke tættere på nu. Og efter løbet, så skal vi også selv ned og gå banen, jo. Men jeg forstår stadig ikke helt, hvad det her er, må jeg sige. Men humøret var i hvert fald lidt top lige før. Det ser meget vildt ud. Også så mange trommer der, mand. Er der ikke så mange trommer der? Hvorfor går de over ikke sådan? De kender de. Så kommer safety car Jægersen rundt der bagved. Nå ja, safety car. Hvad fanden kommer den? Hvad kommer den til at gøre? Ja. Og hvis I ikke kan høre, så spiller de musik. Så er safety caren kommer op til dem, eller banekontrol. Ja, hvad gider, hvad den kommer til at gøre? Ej, den har en smutvejn i den. Den kører bare meget langsomt. Ja, der er nogle flag derovre også. Det er alle grid girls, som lige pludselig bare kommer ind. Så kommer safety caren forbi. Og der er gang i vores Ferrari-fans deroppe. Ja. Der ligner lidt en turist, der går der. Han går midt i det hele og tager billeder af ham dernede. Jeg har opdaget, hvad han siger. Han siger, hold kæft måske. Hold nu kæft. Eller sådan noget. Jeg ved det helt. Nå ja, nu begynder grid girlsen at gå igen om bag. Ja, der er mange trommer. Vi får i hvert fald skabt stemning, det her. Ja. Grid girls går nu på banen med nogle andre flag. Nu er det efterhånden et stykke væk fra os. De piger kommer her, tror du ikke? Nå ja, der er allerede nogle drenge, der begynder at pifte pigerne. De kommer sikkert til at gå helt galt, når de kommer tæt på. Ja, ja. Og by the way, det er kun mig og far, der er her. Joachim, Niels, Victor og Jesper, de er noget for mad. Men vi tænkte, vi vil tage lidt yoghurt, og så tager vi herop, fordi jeg vil gerne se Drivers Parade. Ja, det vil far også, men han havde misforstået programmet. Jeg tror, jeg var den eneste, der forstod det. Og det var så det, vi så lige før, hvor de kørte rundt i bilerne. Okay, så nu er de nået helt dernede, ikke? Og grid girlsene stoppede der. Alle dem derovre, de begyndte at pifte af dem, eller... Ja, de begyndte at lave den der... Ja, den der fløjt-ting. Og vi har også paraden med vores skraldebiler hernede, eller... Hvad end det er.
Og så kører der en safety car rundt bag igen. Så der er gang i den. Og de går videre dernede. Nu begynder de at gå ind på græsset dernede. De kan sikkert hen til VIP's-menneskerne. Okay, så de står stille der i 10 minutter. Nu begynder de at gå igen. Og der er Kevin. Vi har Kevin 20. Vi har også Kviat 26. Kan vi finde Verstappen 33. Der kom lige i gang i drengene der, eller de andre, der er her. Altså, men bandet stopper dernede, og de så er i gang med at gå igennem her. Og Verstappen, han er om bag os, næsten. Han er hvid. Og så kører safety caren og eller race control og medical help ting bag. Han er lige med i midten. Okay, så det er deres, hvordan de starter i racet. Det vil sige nummer 6 Rosberg, og så 44 Hamilton, og så 3 Ricciardo, og så 33 Verstappen, og så 7, 5, 27 tror jeg, og så kan 77, og så ja, det er det der står. Det er sådan en rækkefølgen af. Så Grid Girls'ene står på deres plads, og der bliver lige testet lys igen med de gule flag. Og han står så vifter. Han står så ikke vifter, men alt der kan blinke, blinker så også lige nu. Okay meget. Ja, Grid Girls'ene har fundet deres rigtige pladser. Orkestret står stadig dernede, de spiller lidt før, så stopper de. Og banekontrollen og safety caren tror jeg det er, eller også er det banekontrollen. Jo, det er banekontrollen og safety caren, der kører rundt lige nu. Så nu kom safety caren derned. Nu kom safety caren så derned, og alle begyndte at Grid Girls'ene lagde deres flag, og så tog de nogle skilte, hvor der bare stod nummeret og hvilket land han er fra. Men nu ligner det. Ja, nu begyndte de at gå helt amok igen dernede med de der flag dernede. Men vi er klar til at race nu, umiddelbart. Vi mangler bare bilerne. Som faktisk, så vidt jeg forstår, godt man begynder at køre rundt på banen lige nu. Og det må faktisk godt køre over holdet der. Som I kan se, er der jo rigtig mange mennesker. Der er rigtig mange mennesker dernede. Og orkestret står derovre. Jeg er bare nødt til at sidde sådan her i flyet i morgen og sådan noget der. Jeg kan se. Så begynder opvarmningsrunden om 5 sekunder eller sådan noget. Og jeg synes bare, vi skal se de sjove mennesker. Alle menneskerne løber bare over vejen nu. Det ser ud til, at alle kommer godt afsted. Der er ikke nogen, der holder stille. Og så begynder alle menneskerne at løbe. Løb. Og det er så sjovt, synes jeg. Så er vi ved at være ved starten. Formel 1 starter for første gang jeg ser Formel 1 løb i virkeligheden. 1, lad mig tæt. 2, 3, 4, 5 og go! Nu! Ricciardo overhaler en. Ricciardo! Og Hamilton er nede på 4. pladsen efter en runde. Hamilton er nede på 4. pladsen. Så kommer de. Og Verstappen ligger altså nummer 3, og Ricciardo 2, og Rosberg nummer 1, tror jeg. Og publikum er glade.
Rosberg ligger nummer 1. Vi har en statusopgang her på runde 6. Hamilton fører og ikke Rosberg. Verstappen nummer 2 og ikke nummer 3. Ricciardo nummer 4, og de kommer der. Det er Hamilton, der kommer der. Verstappen nummer 2, Ricciardo nummer 3, Rosberg nummer 4, Vettel nummer 5, Raikkonen nummer 6. Og så tror jeg, det er Bottas, ser faktisk lidt ud. Ja, det er Bottas, og så er Hülkenberg. Og alle er ikke glade. Alle Rosberg-faner, og Hamilton fører altså. Men det er fandme godt fra Verstappen, han er bedre end Ricciardo. Parma her, som har han har taget et pitstop meget tidligt. Han tog et pitstop på rundt 2. Så han er der. Jeg har lige haft skyndt mig alt, hvad jeg kan for at lige gå på toilettet og komme tilbage igen. Jeg tror, jeg misser 2 runder måske. Jeg vil bare lige vise, hvordan det ser ud, når du kommer op og ser banen for første gang. Jeg skal så lige vise min billet. Okay, så løber vi op ad trappen for at se Formel 1. Verstappen er blevet overhældet. Han kommer dernede. Nej, han er ikke blevet overhældet, så vidt jeg ser. Det er han ikke. Okay, så der har været en masse bløderplader med Rosberg, og Verstappen og Ricciardo. Rosberg gjorde noget med det godt og fik straf. Men udlagde så Verstappen løb ret meget, så Ricciardo kom foran. Men så stillingen, men så fik han Rosberg jo straf. Så stillingen Hamilton fører med 10 sekunder eller sådan noget. Så kommer Ricciardo lige der, og så kommer Verstappen 5 sekunder bag Ricciardo eller sådan noget. Og så kommer Rosberg så her. Og så Vettel der. Så Raikkonen det Vettel der, og så kommer Raikkonen så dernede. Og jeg ved ikke helt, hvor Bottas er. Bottas kommer dernede meget langt væk. Meget langt væk, hvis I kan se ham. Der. Og jeg ved ikke helt, hvem der er bag Bottas, det kan jeg jo se på et skilt. Bag Bottas har vi Hülkenberg. Og Hülkenberg, han er så lige der. Så de er ret langt fra hinanden, men de er alligevel også tæt på hinanden. Bag Hülkenberg har vi så Button og Alonso. Hamilton vandt. Ricciardo 2'er. Verstappen 3'er, Rosberg 4'er, Vettel 5'er, Raikkonen 6'er. Bottas 7'er, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvad han faktisk er. Jeg skal så prøve at komme ud nu, men det bliver det ret utroligt, tror jeg allerede. Vi skal ud af den der dør, lige der, når der er ret. Nu har vi så prøvet at komme ind på banen, hvilket ikke lykkedes så godt. Det er der, vi sad før. Så deroppe et eller andet sted, cirka der omkring. Og nu prøver vi at komme med på banen igen. Så er vi sammen på banen. Det var der, vi sad. Det er der sving, vi så hele tiden. Ja, nu har vi så tænkt os at prøve at gå om baneomgangen. Godt nok baglæns. Fordi forlæns har jeg fået at vide, at der er alt for mange mennesker forlæns. Så vi går den baglæns, så er det det, vi vil gøre nu. Min far filmer. Jeg filmer også. Så ja. Alle tribunerne er allerede blevet tomme. Næsten helt tomme. Og ja, nu går vi så baneomgangen. Så asfalten er stadig varm, og jeg savner noget dækfnuld op. Og den her curve her, man kan ikke rigtig se det op fra, men den har altså en ordentlig hak her.
som du ikke lige kan komme op af. Og der ligger også dækknuller her. Og vi går så på banen lige nu, ja, hvor de lige har kørt for, det ved ikke, 10 minutter siden. Måske 20. Og banen er stadig varm. Eller asfalten er i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er selve banen, efter de kørte. Men asfalten er stadig varm. Så vi går bare rundt. Så er vi næsten i slutningen af vores lille banedel, man kunne se. Vi sad deroppe. Flaske. Ups. Og vi sad, hvis man kigger her. Den der er i midten, ikke? Den der opgang, der er. Vi sad på tredje række nederst. Og så er vi på de 6 første pladser. På den række 3. Helt deroppe. Og det var ovenikøbet på den øvre etage. Hvis ikke vidste det. Vi går en hel del mere. Vi er ved Mercedes-tribunen nede efterhånden. Der er lidt mange biler i vejen. Men nederst bag i, så kan man nok se det blå. Det var så deroppe, vi sad. Så det var lige her omkring alle mine videoer med form af biler, der kom kørende startet. Det var så man lige kunne se lige her omkring. Men Mercedes-tribunen er der. Og det er der, vi så Formel 1-biler og alt det der, Niki Lauda og Toto Wolff var i går. Her har vi så Mercedes-tribunen. Grunden til den hedder det er fordi der er et stort Mercedes-logo ovenpå, som vi nok har kunne se, men det kan vi ikke se lige nu. Men det kan vi se nu. Jeg viser det om lige meget hvad om lidt. Ja, så er også Mercedes over det hele. Men det er meget sjovt at følge alle ting, i gang med at blive pakket sammen med fuld fart lige nu. Derovre den tv-skærm, den er allerede blevet halvdelen af størrelsen. Og får det sammen ret meget. Der er rigtig meget dækfunnel derovre. Jeg filmede ikke så meget, men det var helt sindssygt. Der er også meget her. Det er altså dæk. Det er noget for Formel 1-dækkene, der er her. Alt det sorte. Og vi er et stykke væk fra Mercedes-tribunen efterhånden. Og man kan se logoet her. Det er derfor den her Mercedes-tribunen. Og man kan også se vores meget svagt. Den er dernede. Og vi kører så ned i et rigtig skarpt sving, hvor der skal være masser af dækfunnel også, selvom folk nok allerede har taget ret meget. Dernede sad vi igen. Og her har vi nok det skarpeste, det er nok ikke det skarpeste ting i verden, men egentlig gode. Meget skarpt. Lige derovre har vi drejet ned med over 300 km i timen. 80-60 her. Så over 300 igen derovre sandsynligvis. Men det med Mercedes-tribunen der også. Som du kan se logoet meget svagt måske. Der kommer lige lidt regn, så skyerne regner faktisk lidt, men det stopper igen. Og det er så vores tribune der dernede. Den vi sad på.